Næsten oppe i spidsen af Danmark, ude i Kattegat, ligger en temmelig lille ø. Hvis man går meget langsomt rundt om øen, helt ude i vandkanten, så kan man på en god dag få turen til at vare en halv time. Øen hedder Hirsholm. Nu skulle man måske tro, at der ikke foregår ret meget på så lille en ø, men der tager man fuldstændig fejl. I gamle dage boede der 3 brødre på øen. De boede sammen i det hus, de var blevet født i. Det var Julius, Johannes og lillebror Theodor. Huset lå på den eneste vej, der havde et navn. Vejen hed Nede forbi Per Jørgensens. Da Theodor var lille, kom han i klemme under en tipvogn fuld af sten, og så fik han et stift ben resten af sit liv. Han blev skrædder, da han blev stor. En af brødrene, nok Johannes, tog ud at sejle på grund af kærestesorg. 25 år efter kom han tilbage til øen. Ingen havde hørt fra ham i alle de år, men da han kom hjem til brødrenes hus, så satte han sig bare ned ved bordet og sagde, hvad skal vi have til aften? Den ældste bror, han ville gerne have nye møbler. Dem købte han i Frederikshavn, sejlede dem over til øen, men lillebror Theodor syntes, det var det værste, han kunne forestille sig. Hvad i alverden var der galt med de gamle møbler? Ikke tale om, at de møbler skulle ind i huset. Så måtte de stå på havnen i regn og blæst, indtil fyrmesteren sagde til Theodor, at det var forbudt at fylde kajen op med nye møbler. Fyrmesteren har nemlig magten på øen. Det er ham, der bestemmer. I dag har man også en, der bestemmer det hele. Nu hedder han bare øadministrator, og han passer Hirsholmene. Han må komme overalt, og det gør han helst i sin havetraktor. Han farer rundt på traktoren og slår de fineste stier, som man kan gå på, så slipper man også for at træde i en mågerede. Mågerne lægger nemlig ikke æg på stierne. Nå, tilbage til brødrene. Oppe på skrædderen Theodors gravsted bor der et spøgelse. Rufus hedder det. Og hvis du møder det, og det har grønne øjne, så er han god nok. Hvis de er røde, så er han ond. Man ved, at han findes, for han elsker æbler. Læg et æble på Theodors grav, og du vil se en hånd komme op og tage æblet, og næste morgen står der et æbleskrog tilbage. Øer er jo temmelig små, så der er ikke så meget, man kan foretage sig. Måske er det derfor, de har lavet alle de stendiger. Det må have taget meget lang tid at bygge dem, og så bliver man frygtelig træt bagefter og må tage sig en lur. Og så er tiden jo gået med det. Nå, men nu er der ikke plads til flere diger, så nu danser man på dem i stedet for at bygge dem. Det var danserinden, der startede med det, og nu er de alle sammen helt vilde med at danse digedans. Især vil de helst danse med danserinden, men hun vil helst danse med Monster, for Monster er spændende. Er Monster en fugl, en fisk, en mand eller måske en dame? Præsten, han er ikke meget for at danse digedans. Han vil hellere flyve, ligesom Guds engle. I gamle dage skulle præsten fra Ellinge sejle til Hirsholm for at holde gudstjeneste, og det var ligegyldigt, hvordan vejret var. Han skulle over og fortælle om Gud. Så skete der jo det, man kan forestille sig. Kæmpe stormvejr, præsten falder over bord, og han drukner. Så fik de deres egen præst på øen. Præsten sagde, at det var okay at få både fisk og penge som betaling for sit arbejde. Fisk, tænker du, det gad du ikke få som betaling, men tænk lige på alternativet. Den sidste præst druknede, så er det alligevel bedre med fisk, og det skulle også være så sundt. Brødrene ville også gerne have nogle fisk. De var meget fattige, men selvom de dansede og sprællede med armene ligesom præsten, kom der ikke en eneste fisk ned fra himlen til dem. De var jo heller ikke ansat af Gud og kommunen. Monster dansede også rundt om kirken, men det var kun for at skabe lidt uhygge. På øen er der et hus, som kunstnere kan få lov at lave kunst i. De bor også i huset. De er helt vilde med at lave kunst der, men nogle gange får de ikke lavet noget som helst. Selvom de for eksempel er vokset op på en gård i Sønderjylland, og så senere i deres liv flytter ind til storbyen, så glemmer de, hvordan naturen gør, og så kan et par søde små edderkopper forstyrre deres hjerne så meget, at der ikke kommer et eneste stykke kunst ud af dem den dag. Men næste dag, så har de glemt det, og så laver de kunst igen.
Nogle gange er der så mange fugle, der har valgt at bo på øen, at man næsten ikke kan se himlen. Og så kommer Fuglekjeld. Han skal tælle alle fuglene. Prøv lige at forestille jer, hvor svært det må være. Kjeld ser også på hver eneste fugl. Han ser på tejster, på svartbager, på hættemåger, på splitterner, på skarver, på strandskader. Han ser på alt. Også på, hvad alle folk laver, for han har en superkikkert. Når han har været der en måned og tælle fugle, så ligner han efterhånden selv lidt en måge med kasket. Der er et fænomen på Hirsholmene, og det er, at stormmågerne bygger reder i træer. Der er vist ikke andre steder, det sker. Der er også mange andre særlige ting, der foregår. For eksempel går skolelæreren igen i skikkelse af en hund. Den går altid sammen med det hovedløse føl. Føllet har ikke noget hoved, for det er der en fisker, der har hugget af. En dag gik føllet tur i vandkanten med hovedet på, og så kom det til at vælte fiskerens brændevin. Fiskeren blev så gal, at han huggede hovedet af føllet. Nu går føllet og hunden ofte og leder efter følgets hoved, men de har stadig ikke fundet det. At bo på Hirsholmen er lidt ligesom at bo på et skib. Det står bare stille. Derfor ser man på havet hele tiden, og man finder alt muligt derude. En gang fandt man en død sømand. Ham begravede man oppe på kirkegården. På hans grav skrev man, ukendt af mennesker, men kendt af Gud. Det var meget fint sagt, men inden sømanden var helt druknet, kom der en havfrue hen til ham, og hun svømmede rundt og holdt ham med selskab, indtil han var helt død. Der boede bare så mange fiskere på øen engang, at det var bedst, hvis den ene halvdel var ude at fiske, så kunne den anden halvdel få sig en god soveplads imens. Når fiskerne så det store svartbaguhyre, så bakkede de og skyndte at gemme sig bag en sten, men når de så kæmpeskruppen, sloges de med den, til den var oppe i båden, og tit åd de den med det samme, og så var der kun skelettet tilbage. Det var ikke så godt, for derhjemme ventede alle deres sultne børn på fisk, og så måtte farmand afsted på fiskejagt igen. Der gik rigtig mange år, før der kom strøm og køleskabe til Hirsholmen. Men det gjorde ikke noget. Man hang bare fisken op i flagstangen, så blev den tørret så meget, at der ikke var en bakterie, der kunne bo inde i den. Man tørrer stadig fisk i flagstangen, for selvom dem, der bor der, har fået køleskabe, så er de helt fulde af mælk og øl, og så er det fint at have sin fisk i skuffen. Der var engang en meget berømt brændevinsmugler. Han hed Bremer. Han smuglede brændevin helt til Nordnorge og også til Hirsholmene. En gang var brændevinspolitiet lige i hælene på Bremer over på øen. Menneskene på øen holdt meget af brændevin, så da Bremer sprang ned i brønden sammen med alle sine flasker for at gemme sig, så sagde holmboerne ikke en lyd til politiet. Og da politiet var sejlet væk igen, holdt de en kæmpe fest og drak en masse brændevin. Fester, det var de eksperter i, og det er de stadig. Kromandens datter spillede harmonika. Hun var kendt i hele Danmark for sin specielle øhopsa-sound. En anden måde at holde fest på er, at alle går ud i deres både og ser, hvem der kan få deres båd til at vippe mest. Ja, så hørte I lige noget om, hvor meget der kan ske på en lille bitte ø ude i Kattegat.